Jeg ved ikke, om de holder op på Løvegade. Jeg skal ikke udtale mig. Kanot. Nå, det er da næste tungt, hva'? Der er nogen ting, som er gældig. Og der er nogen ting, som er gældig. Som det, som er gældig. Nej, du skal. Hvad er det, der er gældig? Ja. Og prøv lige at se det der fly. Jeg vil se den. Vil du lige passe på min gønne? Ja. Hvem er her piger? Thank you.
Så ser godt ud. Det er lidt fascinerende. Så slukker sig bare begynder at løbe ud af vejen. Du er på marken. Det er jo sjovere, det er jo mere. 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 Det er jo mere
Der skal pinden derude til. Kan du drive den, eller vil du bare samle den bare? Når du gasser op, den kurven, den er meget, meget stark. Gå igen! Kan vi holde den op på højkant? Kasper, kom nu med, eller også? Jeg er ikke rigtig med. Jeg holder bare vingen. Det er når vi skulle lege har ude i marken.